Hvad laver du, Marker? Når du iPad om bygningen? Jeg tror, jeg lige skal have noget Ninjago med. Jeg betaler lige 2.000 kroner. Okay? I dag, der skal vi vise butiktower. Og Lego-fans, ved I hvorfor vi ikke har lavet videoer i rigtig lang tid? Det er fordi, min far han skulle arbejde på garagen. Nå, men lad os se, hvordan den ser ud. Vi starter med i bunden. I stueetage, der kan vi se, at der er kun tomme butikker. Vi kan jo se, at der ikke er nogen ting inde i, man kan købe. Men her ved siden her, der står der en mand er i gang med at fikse noget her. Jeg tror, det er noget med rammen her. Og her, der er der en pizzamand. Det er en lidt mærkelig kokhat. Og herover der er der kyllingbutikken. Og herhen, der er der sushi-butikken. Og der er stadigvæk arbejdsmanden. Nå. Og så skal I videre. Nå, så er vi her. Der er Batman. Og han er regnbue-Batman. Feste Batman. Og han er i en væskebutik. Der kan man købe alt det, man kan drikke. Nå, herinde er der Ninjago-restaurant. Med en Ninjago-pirat fra sæson 6 i. Og det der lille flag her, det står med kinesiske bogstaver. Eller japanske. I hvert fald ingen af dem. Og der kan man købe Ninjago-mad. Og herovre, så der er et ur heroppe, og klokken den er, det ved jeg ikke heroppe. Nå, men det er fiskerestaurant. Så herhenne, der det er Lex Luthers-creme, om han står. Og så skal vi ind i etage. Og så er vi nået til øverste etage af butik. Hvad var det nu, det hed? Nå, lige meget. Så er vi nået til krabbebutikken her. Jeg bitter krabbe! Og her der er der en flot skilt af krabben. Og der er den følehorn. Det er lidt mærkeligt. Og der er en Star Wars-figur. Og han holder vagt for huset. Det synes jeg er lidt fjollet. Og der er den der creme her. Ja, og her der er der verdens største banan. Ham her, han køber kirsebær. Ham der bananmanden. Jeg fik ham sådan, at jeg kunne bruge ham til stranden. Og herinde, der laver de mad. Og hvis I lægger mærke til det, så er der 2, der står derinde. Og ved de alle andre, der står der kun 1. Og det er fordi ham der han styrer ovnen herinde. Og ham her, han giver maden, og ham her, han laver maden. Smart, ikke? Og her der er vi kagebutikken, og man kan også få kaffe. Han har fået en småkage og en kaffekop. Og nødbil. Og se en flot mønster her. Og her på skiltet her, der det skilt jeg lige skulle til at fortælle. Det væltede godt nok. Der er lige drejet for hårdt butiktower. Og derhenne ved den der kæmpe hotdog der står der noget. D-I-N-E-R. Jamen
ved jeg aldrig, hvad der kan stå. Diner. Diner? Det kan det godt være. Nå, men vi ses i sidste klip. Så er butik-tog kommet ind i Lego-byen. Og det står pænt og fint, og ham der arbejdsmanden, der stod der før, inde bagved, han står der ikke mere, fordi ellers så ville man ikke kunne se ham, fordi så ville det vende ind mod væggen. Jo, og så er der jo det, at han står ved de tomme butikker. Det er derfor, de ikke er færdige. Og så er det faktisk en lidt god historie, fordi heromme bagved, tæt på politistationen i enden af byen, der står der lige nogle plader, folk de kan stå på. Og det er jo lidt godt, men vi har ikke fået dem ind. Og jeg er faktisk i gang med noget herhenne ved vores hus. Ja, at få kattene til at stå herude, hvor bilen den holder. Jeg har bare ikke fået Robin til at stå. Hun skal stå her. Jamen, jeg tror ikke, jeg har mere at fortælle. Undtagen af, at der er vejarbejde derhen. Så jeg har ikke andet at sige end, vi ses i næste video. Hvad skal jeg begynde?